Hvad enten det er mig som grundlægger af Excellent i møder, eller en af vores andre konsulenter og trænere, så vil I stifte bekendtskab, og i øvrigt ligegyldigt i hvilken sammenhæng det er, I møder os, så vil I stifte bekendtskab med vores såkaldte fremdriftsmodel. Fremdriftsmodellen den rummer 5 forskellige elementer, og det vigtigste elementer, det her det er jo ikke noget, jeg har opfundet. Jeg påstår ikke, jeg har opfundet den dybe tallerken. Jeg vil bare gerne bruge nogle eliteidrætsfortællinger til at skabe noget godt noget ude ved danske virksomheder. Og der er mange andre, der har skrevet om det her, men der er ingen tvivl om, at der er én ting, der er mere vigtigt end alt andet, hvis man vil skabe fremdrift. Nemlig at stille sig selv det spørgsmål, hvad er det for en mission, vi er på? Hvad er det for en forskel, vi vil gøre i verden? Hvad er det for en værdi, vi vil skabe? Så jeg starter altid med at skrive mission-værdiskabelse i kernen af vores fremdriftsmodel. Det lyder voldsomt simpelt at bare skrive, hvad er det for en mission, jeg er på, eller hvad er det for en værdi, jeg skal skabe for andre. Men det er faktisk meget sværere, end de fleste de tror. Vi er meget optaget af at lave en umiddelbar værdi, jeg skal hjælpe dig med et eller andet. Men det, der egentlig er mere relevant, det er jo, hvad der er på den anden side af den værdi, man skaber. Altså, hvis jeg hjælper dig, som jeg får hjælp til at lave den her video, hvad er det så den reelle værdi, som Simon han hjælper mig med her? Det er jo ikke at lave en god video, men effekten af videoen, nemlig at tiltrække nogle af de mennesker, som jeg kan gøre en forskel for. Det kræver lidt mere refleksion og omtanke og blive god til at formulere, hvilken mission det er på, mission for værdiskabelse, som jeg kalder det. Men selvom man ved det, så vil man selvfølgelig få et godt afsæt, men der skal noget mere til. Og det vi ved fra eliteidrætten, hvis man har besluttet sig for og gerne vil til OL, eller blive verdensmester, eller vinde Wimbledon, som jeg tænker Holger Rune godt kunne tænke sig, så skal der en eller anden form for plan til. Så det er altid den anden ting, som jeg ligesom tegner ind. Når vi laver planer, så er en af de ting, jeg har opdaget i det danske erhvervsliv, i hvert fald, det passer faktisk ikke, det danske, det har jeg også set i andre steder i verden, det er, at de fleste virksomheder, de enten er enormt gode til det meget kortsigtede, eller enormt gode til det meget langsigtede. Min oplevelse er, at det kan optimeres ved, at man træner, man kultiverer sit sind til, at man bliver god til 3 tidsperspektiver. Både det korte, det mellemlange og det lange perspektiv. Og også det lyder meget lettere, når jeg står her og siger det på en video, end det er i virkelighedens verden. I vil se, hvis I kortlægger jeres medarbejderstab, ud fra om de er gode til kort eller mellem eller langsigtet perspektiv, at der er nogen, der er gode til det kort, der er nogen, der er gode til det lange. Bliv god til begge dele af det, der er nøglen til succes, efter min mening. Den tredje ting, som er utrolig vigtig at definere, det er, hvilken form for lederskab jeg ved godt, der er holdt store foredrag om lederskab af en hel masse andre mennesker. Men man bliver nødt til, hvis du skal skabe fremdrift i maksimal fremdrift eller bedst mulig fremdrift i din organisation, så bliver du nødt til at stille dig selv det spørgsmål. Hvilken form for lederskab kalder den mission, den værdiskabelse, jeg ønsker at lave? Hvilken form for lederskab kalder den på? Det er klart, at der er stor forskel på, hvis man er nummer 125, der laver en ting, som der altså er 124 mennesker, der har gjort før en, eller om man er den første i Danmark eller i verden, der skal gøre noget. Det er 2 forskellige former for lederskab, det kræver. Man skal være enormt vedholdende og kunne rejse sig efter talrige nederlag, hvis man er den første, der skal lave noget. Det skal man gøre sig klart, når man begiver sig ud på sin mission. Det 4. element i modellen er samspil, som vi kalder det. Og samspil, det betyder jo, der vil være mange, der vil kalde det teamwork eller samarbejde, men jeg kalder det bare samspil. Det er, hvordan skal vi arbejde sammen omkring den her fælles mission. Hvis jeg har leverandører, jeg har forskellige leverandører, der hjælper mig med at opbygge Excellent. Jeg stiller dem spørgsmål, hvilken form for samspil er det, der er nødvendigt, for at vi i fællesskab kan gøre Excellent til en succes.
Altså, min succes er deres succes. Excellent succes er min succes, er deres succes. Hvilken form for samspil kræver det? Lad mig give jer et eksempel. Når vi rejser rundt omkring i verden, så er der nogle lande, der er man vant til en mere konfronterende kultur, en mere konfronterende form for måde at være sammen på, altså en feedback, som er hårdere, end vi eksempelvis er det i Danmark. En af de ting, som jeg ser i eliteidrætten, som jeg godt kunne tænke mig at bringe ud i erhvervslivet, det er en mere ærlig feedback-kultur, hvor man ikke pakker tingene sådan ind, men man kalder en skovl og en spade en spade. Det er bare et eksempel på en samspilsmodel, som kunne være relevant. Det sidste element, det er, og det ved alle jer, der brænder for at drive virksomhed, at kulturen er et afgørende element. Så den sidste ting, det er, hvilken kultur skal kendetegne den organisation, for at man kan skabe den fremdrift, man skal. Og det kan man jo godt sige, at vi har brug for sådan en kultur. Så vi skriver lige på et stykke papir, hvad det er for en kultur, vi har brug for, og så hænger vi den, som jeg har hørt det sagt før, hænger vi den op i en flot ramme, og så op på vores væg i entréen. Men det er ikke det, jeg mener. Hvis man har brug for en anderledes kultur, end der er i virksomheden, så vil man ud fra en eliteidrætsmæssig perspektiv så sige, hvad er det for et udviklingsprogram, vi skal igennem, for at vi havner ved den her kultur. Det her, det er den model, når man forbinder alle de her elementer. Det er den her måde, vi går ud i virksomheder og prøver på at forstå en virksomhed og en virksomheds ønske om at skabe fremdrift. Den her model vil I stifte bekendtskab med, hvis I vælger at arbejde sammen med Excellent som et konsulenthus.